Kan I holde på nemlig? I skal love, I skal, seriøst, I skal ikke sige sådan noget. Hvad? Mig og Vilhelm, vi begyndte at lave pornofilm. Med hinanden? Hold kæft. Det var en idé, jeg fik, ikke? Så siger vi skal lave en pornofilm, ikke? Jeg kan ikke finde noget instruere. Så hvem kender jeg? Det er Vilhelm, ikke? Vilhelm, ikke? Han har lavet min søsters børn, og du ved, han kan godt finde noget af det der. Så jeg fik kørt nogle piger over grænsen. Og vi har lavet 5 eller 6 film indtil videre. Det kan jeg kraftedeme godt se. Ja, så mange skarns er det lort. Fordi det er jo ikke, det er lige meget med sproget, du smider ud på helt meget. Det er jo Tyskland, det er Rusland, det er Danmark, det er Sverige, helt lort. Synkroniserer man så? Nej, men det er jo bare stønneri og sådan noget, ikke? Men du er ikke selv med, vel? Nej, jeg er fuldstændig sindssyg, mand. Det er jo også fake navn, du ved, ikke? Hvad er dit dæknavn? Black Widow. Black Widow!